Dræbe. Før vi begynder at tale, så vil jeg gerne bede jer en lille handling. Det er ikke noget stort, det er ikke noget svært. Men det kommer til at være lidt, hvad skal man sige, nogle af jer tænker sikkert, at det er absurd, eller I tænker, hvorfor er det, vi skal gøre det? Men hvis jeg lige kan bede jer alle sammen om at lukke øjnene. Luk øjnene alle sammen. Jeg kigger på jer, så der er ikke rigtig nogen udvej. Luk øjnene. Luk øjnene. Luk øjnene. Også søstrene alle sammen, luk øjnene. Luk øjnene. Og så tag en dyb indånding. Og så i 30 sekunder til 1 minut, så forestil jer, at der ikke eksisterer andre end jer selv. Det vil sige, at I er helt alene i det her rum. Luk øjnene, drenge. I er helt alene i det her rum. Der er ikke nogen andre ud over jer selv. Tag ind til en til dyb indånding, og så forestil jer, at I er det eneste i det her univers. Det er kun jer. Kun jer og eksistens. Der er ikke andet. Der er åbne øjnene. Og var det svært at forestille sig, at man var alene i det her lokal? Nej vel, det var nemt. Man var alene generelt. Det er ikke svært, at man ikke tænker på andre. Var det svært? Var der nogen, der synes, det var svært? At forestille sig, at man var alene? Nej, så jeg går for, at alle synes, det var nemt. Dræb. Den her mentalitet og den her tilstand, igennem hele tagen, især nu, når det handler omkring arrogance, så er det vigtigt, at den her tilstand, den bliver bevaret. Det vil sige, fra start til slut af den her tale, hvert eneste koranvers, jeg nævner, hver eneste beretning, jeg nævner, hvert eneste eksempel, som jeg giver, så skal det her være tilstanden, I er i, når I tænker på de her eksempler. Fordi i samme øjeblik, når I hører det her koranvers, I hører beretning, I hører eksemplet, i samme øjeblik, at I tænker på en person ud over jer selv, eller en anden person ud over jer selv, så har I misset pointen med, hvorfor vi rent faktisk mødes i dag. Så har I misset pointen med, hvorfor vi rent faktisk mødes i dag, og så går den hen over hovedet på jer, og så forstår I ikke, hvorfor det rent faktisk er, at vi skal lytte til den her tale i dag. Fordi den handler om arrogance. Så det vigtigste er, før det er, at man tænker, jeg hører en beretning, jeg lader mig skrive den videre til en anden. Jeg hører et vers, lad mig fortælle den. Hey, det her eksempel, det minder mig faktisk om min nabo. Det minder mig om min lillebror. Det minder mig om min storesøster. Før man tænker på alt det her, så skal man tænke på sig selv til at skulle starte med. Fordi den handler om en selv. Det handler om en selv, det her emne. Så derfor så den her tilstand, det vil sige at forestille jer, der ikke eksisterer andre end jer selv. I en og alene i det her univers. Det er en tilstand, jeg ønsker fra jer. Selvfølgelig, det gælder også for mig selv. Fra start til slut af den her tale, der skal den vedligeholdes, den her tilstand. I må ikke glemme den. Og hver gang der er et eksempel, og i samme øjeblik, I føler, at vi har kommet tanke omkring nogle andre mennesker, når der bliver givet nogle eksempler, så tænk på jer selv. Og hvis I absolut skal tænke på en situation, hvor I har stået, hvor der er nogen, der har udvist arrogance på samme måde, så lad det være en situation, hvor det er jer selv, der har gjort det, og så søg tilgivelse for det. Men lad være at tænke på en anden person, en tredje person. Aldrig nogensinde. Hvis det er forstået, så sender jeg salawat ala Muhammad wa Ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi qulubina wa shafi'i dhunubina abil qasib al mustafa Muhammad. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا له فداء. Først og fremmest så søger jeg tilflugt hos Allah subhanahu wa ta'ala for at skulle prædike det, som jeg ikke selv praktiserer. Derfor så bærer over med mig det her, det er vidensdeling, og det er ikke en undervisning, det er vidensdeling. Fordi normalt, når man tager sådan et her tungt emne op, så skal der normalt være mennesker, som har frigjort sig selv fra den her sygdom, hvilket jeg ikke påstår, jeg selv har. Og derfor så se det som en vidensdeling, og ikke fordi det skal ses som undervisning. Der findes alhamdulillah mennesker, som har frigjort deres hjerter og renset deres hjerter for den her indre sygdom. Og jeg kan henvise jer til dem, hvis der I ønsker dybere flere informationer omkring det her emne. Men se det som en vidensdeling. Men før vi snakker omkring selve arrogance, og vi definerer selve ordet, fordi jeg tror, det er meget indforstået hos mange af jer, hvad arrogance rent faktisk er i realiteten. Det her med at skulle se sig bedre end andre mennesker. Vi har alle sammen en eller anden definition i vores hoved omkring, hvad det er. Men så i stedet for at definere det, så tillader mig bare at snakke en smule omkring, hvordan den rent faktisk opstår. Hvilke mekanismer der er i mennesket, der gør, at den opstår. Til at skulle starte med, så vi forstår arrogance i sin rigtige kontekst, for at kunne løse problemet, der opstår senere hen. Det er sådan, at hvis du tager et menneske, så mennesket fra barnsben af, vi ønsker storhed. Et menneske fra barnsben af, vi ønsker storhed.
Dit børn, når de, I har set små børn, når de kommer i en bestemt alder, så det de gør til at skulle starte med, det er, at de sætter deres fødder i forældrenes sko. De vil gerne være ligesom de ældre. De vil gerne skynde sig at blive store. De vil gerne løfte ting, som de normalt ikke kan løfte. De skynder sig med at skulle blive store. Den her kærlighed til storhed, det er noget, der fra starten af ens barndom til slutningen, det vil sige i sidste øjeblik, sidste åndedræt, så er det noget, mennesker de har, det vil sige et ønske for at skulle opnå storhed. Og vi har i beretningen, at den sidste egenskab, den sidste form for begær, der træder ud af menneskets hjerte, sætter det rent, de sandfærdige, de som der opnår en sandfærdig tilstand, et spirituelt stadie, som man bliver betegnet som værende en sætteri, blandt de, som man kalder for sætterien, det vil sige de ophold, de sandfærdige mennesker, det er det, man kalder for hubbe maqam. Hubbe maqam, det vil sige kærlighed, begær for at skulle have magt, for at have status. Og det udspringer af, at vi har et lille ønske om at skulle opnå storhed. Så det forstået, at alle mennesker, de bærer på et lille ønske om at skulle opnå den her storhed. Men, og det er et skjult ønske, som der ligger i alle mennesker. Og det er grundet, og hvad er årsagen til det? Det er fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt os. Og Gud har skabt os med formålet om at skulle nå Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvad er Gud? Gud, han er storhed. For at du kan opnå storhed eller genforenes med din skaber, som er storhed, så kræver det også, at du er hvad skal man sige, en storslået person. At du opnår storhed. Og af den årsag, så ligger det skjult i mennesket, i alle mennesker. Ligger der et lille skjult ønske om at skulle opnå den her storhed. Fordi vi er bygget på den her naturlige instinkt, som man kan kalde det, om at skulle opnå storhed. Fordi vi er Allahs skabninger, og det er ham, vi skal vende tilbage til. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, som vi læser i den hellige Koran. At sandelig er, vi får Allah subhanahu wa ta'ala, og det er ham, vi vender tilbage til. Så der ham vi fra det storhed, og slutningen kommer til at være storhed. Så indimellem, vi ønsker at skulle opnå den her storhed. Men problemet, det opstår, når det er, vi prøver at besvare det her behov, det vil sige det her lille ønske om at skulle opnå storhed i det her liv. Når vi besvarer den på en forkert måde, så ender det i arrogance. Når vi skynder os, når vi vælger veje, som Allah subhanahu wa ta'ala ikke har valgt for os, eller når vi begynder fejlagtigt at tro, at vi har opnået en storhed, som vi i realiteten ikke bærer på. Der kommer det begreb, som vi kalder for arabisk, det kalder vi for takabbur. Og det er her, det opstår. Det er her, det starter. Så det, alle har forstået, at det starter med et lille ønske, et ønske og et behov, som alle mennesker har, og som i sig selv er rigtig smukt behov, fordi det er det behov, der driver os til at skulle genforenes, til at ønske, at vi bliver genforenet med Allah subhanahu wa ta'ala. Men når vi besvarer det her behov på en forkert måde, så det er et sandt behov, men som vi giver et forkert svar til. Det svarer til for eksempel, du har et behov for at skulle spise som et menneske, men i stedet for, at du spiser ting, som der er sund for dig, som der er godt for dig, som der er med til at skulle bidrage til din sundhed, så du har det godt som et værende et menneske, så spiser du gift for eksempel. Behovet i sig selv, det er ikke en løgn. Du er sulten. Du ønsker at skulle drikke et eller andet, men der er forskel på at skulle drikke vand, som er rigtig, rigtig godt for din krop, selvfølgelig i balancerede mængder. Og hvis du drikker gift for eksempel. Det er to vidt forskellige ting. Begge to besvarer dit behov. Men det ene slår dig ihjel, det tilintetgør dig. Og det er præcis det samme princip, der gør sig gældende i forhold til begrebet, som vi kalder takabbur på arabisk. Så hvad er takabbur? Det er i realiteten et grimt svar til et sandt behov, som mennesket bærer rundt på. Hvor grimt er det her svar? Imam Ali al-Islam i en beretning, så siger han, Aqbahul khulq at-takabbur. Han siger, den værste form for egenskab, som mennesket kan bære rundt på, det er takabbur, arrogance. I en anden beretning, så siger Imam Ali al-Islam, Iyaka wal-kibr. Han siger, afhold jer for kibr, for takabur, for at skulle være arrogante. For innahu a'dam ad-dhunub. Han siger, den største af alle synder. Vi skal nok forklare, hvorfor lige netop takabur er den største af alle synder. Fordi det er kilden til alle de andre synder, som vi også kender til. Vi kommer ind på det, inshallah. Og så siger han, wa'allalam al-uyub. Det vil sige, den mest smertefulde af alle de fejl, som mennesker kan bære rundt på, det er takabur. Så til trods for, at det er slemt, og til trods for, at vi ved, at det er udbredt. Hvorfor er det udbredt? Fordi mennesket desværre har en tendens til at vurdere forkert, når det er, at de skal besvare det her behov. Så vælger de noget, så det fører til takabur, så det fører til arrogance. Og så ser vi, at det her med at skulle arbejde på det, eller fokusere på det, det er ofte lidt. Det er de første mennesker, jeg rent faktisk ser og tænker over, er jeg virkelig en arrogant person? Eller bager jeg rundt på arrogance i hjertet, for eksempel?
Hvor mange mennesker stiller sig selv til regnskab over de handlinger, man har udført igennem dagen, og så tænker, hvor meget kibbut eller takabbut var der involveret i de handlinger, som jeg har udført? Ofte så er det noget, der er uhørt, til trods for, at det er noget, som der er udbredt. Hvorfor er det udbredt? Fordi det er et lille ønske, der i realiteten sidder i alle mennesker. Og ofte så har vi ikke evnen til at skulle vurdere, og derfor så vælger vi at besvare det her behov på en forkert måde, hvilket ender i takabbut. Hvilket ender i takabbut. Så hvad var definitionen af selve begrebet takabbut? Det var, at du ser dig selv større end nogen eller noget. Og hvorfor gør du det? Det har vi forklaret. Så når Allah subhanahu wa ta'ala, så hvad er det, der resulterer i takabbur? Allah subhanahu wa ta'ala, han siger til dig, opnå, bliv en storslået person via sujud. Men du vælger at gøre det igennem en bil i stedet. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger til dig, gør det igennem ydmyghed. Vil du gerne nå opnå storhed, så gør det igennem ydmyghed. Fatawadha'u rafa'akumullah. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, han skal nok hæve din status. Men sørg for at være ydmyg, men du vælger at gøre det igennem et uddannelsesbevis. Gud, han siger til dig, du kan opnå storhed. Hvordan? Ved at være elsket hos mig. Men du ønsker at skulle opnå storhed ved at være elsket hos alle andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Så det, når end vi vælger på fejlagtig vis, vi vælger en vej til at skulle blive storslået, som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt til os, vi ikke skal vælge, eller han giver os et alternativ, han siger, vælg den her vej, så skal du nok blive storslået, at vi kommer og prioriterer noget andet end det, så ender det ofte i det, vi kalder for takabbur, arrogance. Hvordan kan vi så skelne på arrogance og den her selvsikkerhed, som vi i islam snakker omkring, at man skal have? Lad mig give et eksempel. Der kommer en person og snakker for nedladende til dig. For eksempel, du er en pige, der går med tørklæde. En person snakker nedladende til dig, fordi du er en pige, der går med tørklæde. Så er der nogen, der vil tænke, jamen er det ikke arrogant at svare igen, for eksempel? Eller burde man svare igen i den her situation? Eller? Allah subhanahu wa ta'ala i den hellige Koran, han siger, izzatu lillah wa lil rasul wa lil mu'minin. Han siger, ære tilhører Allah subhanahu wa ta'ala profeten og de troende. Hvordan kan vi samle de to ting sammen? Hvordan kan vi skelne imellem de to ting? Det vil sige arrogance og hvad? Og selvsikkerhed. At det her med æresbegreber, som vi har i islam. At æren tilhører Allah subhanahu wa ta'ala. Det tilhører de værdier, som islam giver os, for eksempel. For at vende tilbage til det eksempel. Burde en pige så tige, fordi hun tænker, okay, jeg skal ikke være arrogant, og derfor så skal jeg bare acceptere det. Nej, fordi her, det er ikke dig som person, han har et problem med. Det er ikke din personlighed, han har et problem med. Det er islam, han rækker ud efter, langer ud efter. Eller hvis du kigger beretninger igennem, for eksempel, så ser du, at Ahlul Bayt, når de skulle, hvad skal man sige, bekæmpe den her arrogance, der var hos nogle mennesker, så gjorde de det på to forskellige måder. I nogle situationer, så udviste de ydmyghed. En person kom til Imam Hassan, eller var det Imam Hassan, jeg kan ikke huske, hvem af dem det var. Så siger han til ham, jeg har hørt, at du er søn af, jeg ved ikke, Ali ibn Abi Talib, han kom fra Syrien, og de havde kæmpe had til Imam Ali, alaihi salam. Så svinede han Imam Ali til, han svinede Imam Hussein til, hvor Imam Hussein, alaihi salam, han kiggede bare på ham, da han var færdig med at snakke, så sagde han, du er kommet langvejs fra. Vil du ikke have et sted at bo? Skal du ikke have noget rent tøj? Vil du ikke have et bad? Skal du ikke have noget at spise? Hvor den her person, han forstod ikke, hvorfor det var, han behandlede ham så pænt, hvilket gjorde, han blev en følger af Ahlul Bayt, alaihi salam, efterfølgende. Og omvendt, så ser du Imam Ali alaihi salam i nogle situationer, så hvad? Yatakabbar indal mutakabbar. Det vil sige, han var selv, han bekæmpede hårdt med hårdt. Han udviste arrogance over for de mennesker, der var arrogante over for ham. Så hvordan kan vi skelne imellem de to og være selvsikre, de her æresbegreber, som der er, hvad skulle være arrogante? Fordi ofte så er det utrolig svært, at man står i en situation, hvor man tænker, okay, er det mig, det rette imod? Er det islam, det rette imod? Hvad skal jeg gøre i den her situation? Er det ikke arrogant at skulle svare igen? Omvendt så ser vi også nogle mennesker, de retfærdiggør deres arrogance ved at sige, nej, det handler ikke om mig, det handler om, du ved. Så retfærdiggør det med et eller andet begreb. Linjen og den her grænse, der er imellem de to begreber, det vil sige den her izza, det her med at skulle være urokkelig i nogle tilfælde, og det her med, at man skal være ydmyg og blød i andre tilfælde, den er ofte ikke så tydelig. Og især heller ikke i beretninger eller koranvers for den sags skyld. Så hvordan ved vi, hvordan vi skal handle i bestemte situationer? Allah subhanahu wa ta'ala, den første løsning, han giver til det her problem, det er, han siger, Ya ayyuhal ladina amanu, tattaqullah, yaj'al lakum furqana. Han siger, hvis I er gudsbevidste, så Allah subhanahu wa ta'ala, han giver et værktøj, hvor I kan skelne mellem falskhed og sandhed. Furqan, det som man betegner i arabisk, og det som der er nævnt i Koranen, det er et værktøj, der skelner imellem det, som der er falsk og sandt. Blandt andet derfor, Allah subhanahu wa ta'ala, han har kaldt Koranen for Furqan. Det er også nævnt som en af Koranens navne.
Fordi det skiller på det, som der er falsk og sandt. Fordi når det kommer til det her med takabur og arrogance, så er det meget, det vender tilbage til det indre. Og derfor så begreber kan ikke altid være med til det. Det kræver indsigt, det kræver selvindsigt. Og det får du, når du bliver gudsbevidst. Det får du, når du har arbejdet på dig selv. For at vende tilbage til det eksempel, fordi vi har krig og fred i islam, men hvornår du skal implementere det ene og det andet, det kræver indsigt. Det er ikke altid noget, der står klart, hvornår det er, du rent faktisk skal råbe højt, hvornår du skal bukke hovedet og så acceptere, hvad der foregår. Det er en vurderingssag. Og vurderinger, det kræver indsigt. Vurderinger kræver inspiration fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og den giver han først, når det rent faktisk er, at du er blevet gudsbevidst, som han nævner i Koranen. Fordi det her, han giver dig det, som han kalder for furqan. Det vil sige værktøjet for at skulle skille imellem det, som der er falsk og sandt. Så det er en af måderne, og den vigtigste måde, hvis du spørger mig, det er, at du først og fremmest får den her selvindsigt. Du har arbejdet på dig selv til sådan en grad, at du har opnået den her gudsbevidsthed, hvor han giver dig evnen til at skulle skille på sandhed og falskhed. Så ved du nemlig, hvornår du skal stå fast og urokkelig, for eksempel i søsterens tilfælde, det der eksempel, som vi gav. Når der er en, der sviner hendes selv, grundet hendes tørklæde, grundet hendes islam, selvfølgelig skal hun være urokkelig. Hun skal da ikke tænke, nej, jeg skal ikke være arrogant i den her situation. Arrogance har ikke nogen betydning i den her situation. Fordi det handler ikke om dig som person. Det handler om islam. Og der skal hun være urokkelig. Men den her mentalitet, den her indsigt, den får du, når det er, at du bliver gudsbevidst. Så et andet eksempel, man kan give, og et andet svar til, hvordan man kan skelne på, hvornår det er, man er selvsikker, hvornår man har den her izza, som man kalder det på arabisk, og hvornår det ender i det, man kalder for takabur, det vil sige arrogance, det er, se på effekten af det. Se på effekten af det. Hvis I reciterer en salawat, der er Muhammad, hvor er det, Muhammad skal jeg fortælle jer. Et andet eksempel, man kan give, det er, hvis du kigger på effekten af det, det vil sige, når det er, at du fodrer den her arrogance, som der ligger dybt skjult ind i mennesket, så ofte så vil den have nogle negative effekter på mennesket også. Hvorimod, når du forsvarer blandt andet for eksempel menneskehedens ære, eller mennesker grundet de mennesker, eller andre, hvilket jeg skal nok give nogle eksempler fra Imam Ali al-Islams liv, så resulterer det ikke i de her effekter. Et rigtig godt eksempel det er, at når der er, at du fodrer den her arrogance, så det du bliver ofte efterfølgende, det er, at du bliver selvisk. Du fodrer din egen selviskhed. Du tænker mere på dig selv, hvilket du ikke gør i tilfælde af, at du rent faktisk, hvad skal man sige, forsvarer eller står fast og urokkelig, grundet at du forsvarer for eksempel ens ære, om det er islams ære, eller om det er menneskers ære, eller det er familiernes ære, eller hvem det nu kan være. Så man kigger på effekten af den handling, man udfører. Hvis den resulterer i selviskhed, hvis den resulterer i, at du får mindre empati med andre mennesker, det er klart, hvis der er et menneske for eksempel, grundet han er et menneske, du ser en person, der udviser mangel på respekt for vedkommende, og du går hen og så bekæmper hårdt med hårdt i forhold til den her person, så er det ikke forkert, og så er det ikke fordi, du mister empati med andre mennesker. Tværtimod, det var det, der drev dig til at rent faktisk at forsvare det her menneske. Omvendt. Hvis du ser dig selv bedre end andre mennesker, og du fodrer din arrogance, så er det klart, så ændrer det i, at du rent faktisk mister empati for andre mennesker. Du ser dig selv bedre end dem. Medfølelsen forsvinder. Medfølelsen forsvinder. Og det er også derfor, du ser mange af de, og bare et sidepointe her, mange af de undertrykkende magter, der eksisterer ude i verden, og som du tænker, hvordan kan det være, at mennesker kan gå så langt og have så lidt empati for medmennesker, at de kan slå uskyldige ihjel, det vender tilbage til det her princip. Lad mig give et eksempel for nyere tid. Israel er et utroligt godt eksempel. Hvad er det, de bliver fodret med ved det udvalgte folk? Landet, det er givet til os, tilhørte fra Allah subhanahu wa ta'ala. Det Gud, siger de, har givet os det her land ved det udvalgte folk. Vi har ret til det her land. De bliver fodret konstant, deres ego bliver fodret konstant, at de ser sig så ophøjet i forhold til palæstinenserne, at de ikke længere har empati med dem. De har ikke nogen medfølelse med palæstinenserne længere. Og derfor har man intet problem i at skulle slå dem ihjel. Sig mig engang, hvilken soldat, der lige er kommet ind i værnepligt, hvor gammel er man, når man kommer ind i værnepligt? 18 år? Hvilken 18-årig person har så lidt empati med et andet menneske, at en uskyldig, ubevæbnet pige på 16 år, at han kan tømme 20 kugler fra et militærriffel i ryggen på hende? Altså, man skal virkelig være hensynsløs, man skal virkelig være modbydeligt menneske for at kunne være på den her måde. Det kan du og jeg sidde og fortælle hinanden, fordi vi tænker, okay, vi har ikke det her problem. Men når du konstant, når dit ego konstant er blevet fodret, og din arrogance er nået til sådan et punkt,
at du ikke har nogen empati med de her mennesker længere, så er det ikke svært for dig. Så er det lige så nemt at slå et menneske ihjel, som at træde på en myre. Der er ikke forskel. Derfor de intet har problem. Hvad er det, de bliver fodret med? Vi er det eneste demokrati i Mellemøsten. Det er et udvalgt land givet til Gud, fra Gud. Prøv at se nogle af de her forbrydelser, de udfører imod nogle af de her palæstinensere. Er der overhovedet nogen, der tvivler på, at det er mangel på empati? Nej. Men hvor er det, der opstår fra? Hvad er roden til det? Roden er, at de har fået fodret deres ego til sådan en grad, at de ser sig ophøjet i forhold til de her mennesker. Og det er ikke kun i forhold til Palæstina og Israel. Mange steder, desværre i store dele af den vestlige verden, der er man fuldstændig ligeglad med, hvad der foregår i nogle af de andre dele af verden. Hvis et barn går på arbejde her i Danmark, hvad er det, de hedder børneudvalg, hvad er det, man kalder dem? Der skynder sig at komme efter dig, ikke? Kommunen kommer efter dig, de tager de børn fra dig, de sender det i plejefamilie. Men der er ikke nogen, der kan påstå, at deres sko ikke er blevet syet af en eller anden 8-årig i en eller anden fabrik i Indonesien til, jeg ved ikke, 50 kroner om måneden. Men hvem? Altså, folk er ligeglade. Man har ikke empati med de her mennesker. Hvorfor? Fordi man føler sig ophøjet i forhold til de her mennesker. Roden og kilden til den her mangel på medmenneskelighed, det er arrogance. Det var bare en lille sidepoint, hvor langt ud det rent faktisk kan komme. Vi skal nok snakke mere omkring, hvordan det påvirker, helt lavpraktisk, hvordan det påvirker vores familieliv. Når den her indre sygdom, den overtager. Måden man snakker til hinanden på, måden man opdrager sine børn på, hvad det resulterer i efterfølgende, når de her begreber, de eksisterende i et familieliv. Når to hjerter, der burde blive forbundet for Guds skyld, ikke bliver forbundet for Guds skyld, fordi der er en kæmpe barriere imellem de to hjerter, som hedder arrogance, som er med til at ødelægge det her familieliv. Vi skal nok komme ind på det, inshallah. Lad mig give et andet eksempel, der viser, hvordan man rent faktisk skelner. Amir al-Mu'minin alayhi salam, på et tidspunkt, så I har sikkert hørt kampen, han havde med en person med en kendt kriger fra Jahiliya-tiden. Det var lige efter Khandaq-krigen, eller i Khandaq-krigen, det man kalder for skyttegravskrigen, hvor at det der skete, det var, at politisterne, de havde omringet Mekka, de har omringet Medina. Så de ønskede at angribe muslimerne. Amir al-Mu'minin alayhi salam, en af de kendte krigere, som der var iblandt politisterne, han ønskede at kæmpe imod muslimerne. Imam Ali var den eneste, der stillede sig op og rent faktisk tog imod kampen. Han sagde, jeg skal nok tage den her kamp. Og det ville være den afgørende kamp for, hvem der rent faktisk vandt den her krig, så det havde en afgørende betydning. Men prøv at se, hvordan to handlinger, Amir al-Mu'minin, Imam Ali alayhi salam, han udviser to handlinger i sammen. Hvordan han skænder på de to. Da det er, han, Imam Ali alayhi salam, han får slået den her person ned i jorden, og han skal til at gøre det af med ham, hvad han nu skal gøre. Så den her person, han spytter på Imam Ali alayhi salam. Han spytter på Imam Ali alayhi salam. I det, han spytter på Imam Ali alayhi salam, Imam Ali, han stopper sig selv, efterfølgende tager sin tid, og så vinder han den her krig. Så efterfølgende så stod alle muslimerne rundt om, de råbte højt, de råbte, alle sammen, tag hans rustning. Dengang rustning, det var lavet af dyrt materiale. Hvis vi skulle regne det i forhold til vores pris, så sådan en rustning der, du ville kunne købe en fed bil med det. Det var noget af det. Så alle sammen, de råbte, det er dit krigsbytte, tag din rustning. Imam Ali alayhi salam, han sagde nej. Han sagde, det er rigtigt, jeg var urokkelig i forhold til min kamp, fordi han ønskede at dræbe muslimer, han førte krig mod muslimer. Så tog jeg kampen op imod ham, og jeg slog ham også i gulvet. Men i sidste ende, ham her Amr, det er det, han hed, Amr, han var et stammeleder. Og stammeledere, de har en vis form for respekt i vores kultur. Derfor, jeg kan ikke stribe ham for hans rustning og lægge ham halvnøgen på jorden. Prøv at lægge mærke til, hvordan Imam Ali alayhi salam, to handlinger i en, hvordan han skænder på de to. Urokkelig i den ene situation, selvsikker i sin sag, selvsikker. Men i det andet tilfælde, fordi hvis det var Imam Ali alayhi salam, da Amr han spyttede på ham, han gav efter den her vrede og den her arrogance, som der var. Hvis han gav efter den, så tror man, så ville han heller ikke have noget problem med at skulle tage rustning fra ham heller. Hvordan det ene fører til det andet. Så ville han frastribe ham for hans egen rustning også for den sags skyld. Hvorfor? Der ville ikke være nogen empati længere. Men Imam Ali alayhi salam, selv med sin største fjende, der bekæmpede ham, der havde han den her empati. Altså det er rigtigt, jeg har bekæmpet ham, det er rigtigt. Men du ved, en smule respekt, det gør ikke noget. Hvorfor? Fordi det er ikke arrogance, som Imam Ali alayhi salam, han kæmpede for. Det var for Guds skyld. For Guds skyld. Så han lærte at skelne. Det vil sige, i situationer, hvor han skulle være urokkelig, der var han urokkelig. Men så i situationer, nej, hvor det krævede, at man har empati med andre mennesker, man bukker under, så gjorde han det også. Så havde han empati med andre mennesker. Det er den her fine balance, som vi rent faktisk skal finde.
En anden måde, det er også at kigge på, hvem er det rent faktisk i en situation, hvor det er, man føler sig fornærmet, for eksempel hvis man bærer på den her arrogance. Hvem er det, der er blevet fornærmet? Og hvorfor er det, jeg er blevet fornærmet? For at vende tilbage til det her eksempel med søsteren. Hvis der hun blev fornærmet, at der er en, der spytter på en, snakker grimt til en, grundet hendes tørklæde for eksempel. Er det noget, man skal finde sig i? Selvfølgelig er det ikke noget, du skal finde dig i. Der skal du være urokkelig. Du skal svare igen. Men i situationer, hvor det har noget med din personlighed at gøre, men det har noget med din personlighed at gøre, hvad skal du gøre i sådan en her situation? Så siger man, i fleste tilfælde, der skal du tilgive. For der handler det ikke omkring noget større end dig selv, din egen personlighed. Og der siger man, vær ydmyg i sådan en her situation. Så siger sheikhen, at det kan være, at der er nogen, der udnytter det her. De tror, det er en svaghed, at jeg er ydmyg osv. osv. Her der var der en kendt lært på et tidspunkt, han siger, at bekostningen for at skulle være en smule ydmyg og blive udnyttet på baggrund af det, han siger, at prisen, man skal betale for det, den er meget mindre end prisen, du skal betale for, hvis du går hen og bliver et arrogant menneske, og du skal lide med den indre sygdom. Han siger, at der er 2-3 mennesker omkring dig, der udnytter dig, fordi du er ydmyg, og du er venlig, og du har empati med dem. Han siger, at det er mere værd, end at du skal gå ind og blive arrogant og få en eller anden indre sygdom. Han siger, at det er det værd. Det er det værd. Amir al-Mu'minin, på et tidspunkt, så står han i en kø, de er på vej hen for at få noget vand til at skulle lave vudu. Der kommer en person, han er hensynsløs, arrogant person. Han begynder at skubbe folk alle på vejen. Han når til Imam Ali, han skubber også ham, så går han hen og tager vandet. I samme øjeblik, så Imam Ali alayhi salam, hvad gør han? Han hiver fat i kraven på ham, hiver ham tilbage, sætter ham ned i jorden. Så siger han, så han blev chokeret, han siger, ja Ali, hvad er det, du har gang i? Så siger han, det gjorde så du lærer at respektere andre mennesker, når de står i kø. Så du lærer hvad? Respektere andre mennesker. Er det fordi Imam Ali alayhi salam, han lod det stige sig til hovedet, han ikke kunne klare, at der var et menneske, der skubbede til ham? Imam Ali alayhi salam, han har tilgivet større fejl end det. Der er folk, der har begået ham uret langt større end det, hvor han har tilgivet det. Det handler ikke omkring Imam Ali alayhi salam som person. Men han ser, at den her person, han har ikke respekt for mennesker. Prøv at se, det er ikke noget med ham som person at gøre, men mennesker generelt. Så det er også en måde, du kan skelne på. Det første, det sagde vi, hvad? At du skal få opnå den her indsigt. Nummer to, kig på effekten af det. Hvis det er, at du har svært ved at skelne, okay, er jeg arrogant i den her situation, eller skal jeg være urokkelig i den her situation, så se på effekten, den har på dig. Hvis du begynder at miste empati for andre mennesker, så ved du, at okay, det er din arrogance, som du rent faktisk fodrer. Men hvis nej, det rører ikke din empati for andre mennesker, tværtimod, du gør det for en større sag, så det er en positiv ting, og der skal du være urokkelig. Mange, de misforstår de to. De tror, nej, vi skal være ydmyge. Det betyder, at vi bare skal sætte vores hoved i jorden og acceptere alt, hvad de tvinger ned over hovedet på os. Det er forkert. Det er ikke korrekt. Hvem har sagt, du skulle gøre det? Al-Izzatu lil mu'minin. Koran siger det. Allah subhanahu wa ta'ala, efter han siger, at Izzat, det tilhører Gud, så tilhører det profeten, og så derefter tilhører det de troende. Imam Sadiq alayhi salam, han sagde, en person opnår ikke godhed i det her liv, udover hvis han vedligeholder sin izza. Yani, den skal vedligeholdes, den her izza. Hans smule respekt, selvrespekt. Men det skal ikke føre til hovmodighed. Salli salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. Så bare for at gøre det kort, det beror på en konkret vurdering. Det vil sige, hver situation, det er en konkret vurdering, men i langt fleste tilfælde, når det har noget med dig som person at gøre, så tilgiv. Når der har noget med større begreber end dig og din personlighed. Lad os sige, han kan ikke lide måden, du laver sjov på. Det er noget med dig at gøre. Hvorfor skulle du være arrogant i sådan en situation, og så svare ham tilbage på en grim måde? Hvis der er noget med islam at gøre, hvis der er noget med dine overbevisninger at gøre, hvis der er, han har mangel på respekt for mennesker generelt, så skulle du være urokkelig i den her situation. Men selv i sådan en her situation, så nogle gange så kræver det også ydmyghed. Og det ser du også hos Ahlul Bayt, hvor der har været nogle mennesker, hvor det ikke har handlet om dem som personer, hvor det handler om wilaya eller andet, hvor de har været ydmyge. Hvorfor? Fordi det har været tiltrækkende for vedkommende. Så igen, for at sige det igen, du kan ikke bruge de her, det er ikke faste og generelle regler, som du kan bruge hvert eneste eksempel. Og det vender tilbage til det første princip, og det er, at det kræver, at du får den her indsigt. Og den får du, hvis du får den her furqan, som Allah subhanahu wa ta'ala, han snakker om i den hellige Koran. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Hvis du har Guds bevidst, så Allah subhanahu wa ta'ala, han vil give dig det her værktøj, hvor du kan skelne imellem falskhed og sandhed, og din vurdering, den vil være, i de fleste tilfælde vil den være korrekt. Hvad så, hvilken effekt vil den så have på de mennesker, som bærer rundt på den her indre sygdom?
Så det vi har snakket omkring, vi har vurderet, hvor det er fra, det vil sige arrogance, hvor den er fra. Hvor den er fra. Hvordan man skiller arrogance fra selvsikkerhed og fra de her æresbegreber, som vi kender til i islam. Så det sidste, eller andet sidste, som vi skal diskutere, det er, hvilken effekt har den rent faktisk på mennesket at bære rundt på den her indre sygdom? Vi har snakket lidt omkring det, men vi kommer lidt ind på nogle andre effekter også. Bare for at vende tilbage til Imam Ali alaihissalam, hvad han sagde, den ene af de første beretninger, jeg nævnte, så sagde han, at det er en af de værste synder. Det er en af de værste synder. Og hvad er det, der gør det til så slem en synd, det her med at skulle bære rundt på arrogance? Det er, at først og fremmest så vil det få menneskets intellekt til gradvist at smuldre. Det vil sige, alt afhængig af, hvor meget du tillader arrogance at fylde i dit hjerte, og hvor meget, i hvilket omfang du giver plads til arrogance til at fylde dit hjerte, i samme omfang vil dit intellekt smuldre. En beretning fra Imam Ja'far al-Sadiq, han siger, مَا دَخَلَ قَلْ مِنْ أَحَدِ مِنْ شَيْءٌ مِنَ الْكِبْرِ إِلَّا نَقَسَ مِنْ أَقْلِهِ مِثْلَ مَا دَخَلَ مِنْ ذَلِكِ. Han siger, i samme omfang, siger Imam Sadiq al-Sam, som hårdmodighed, det indtræder i hjertet, i samme omfang vil der blive fjernet fra dit eget intellekt. Det vil sige, dit intellekt, det vil blive mindre, du har fået et mere nedringet intellekt, hvis man kan sige det sådan. Det vil blive for, din evne til at skulle tænke intellektuelt vil være forringet. Og hvad opstår der af, arrogance? Du fejlvurderer. Både fejlvurderinger, fejlslutninger. Du kan ikke vurdere, du kan ikke perspektivere. Og selv i den her situation, ikke, så selv dine informationer, som du bærer rundt på, de vil ikke kunne hjælpe dig længere. Hvor du hvad det svarer til? Det svarer til en person, du fortæller om, er det rigtigt, at 5 det er et tal? Han siger, ja, jeg ved godt, at 5 det er et tal. Så siger jeg til ham, okay, hvad skal man sige, tallet 6? Så siger han, ja, jeg ved godt, tallet 6 det er et tal. Hvad med 7, siger han, ja. Så siger han, okay, hvad bliver 5 plus 6 plus 7? Så siger han, det bliver 567. Han vil ikke kunne bruge sin information længere. Den her arrogance har sat sig på hans hjerne som en ile, der suger. Han er ikke evner, det er barriere for ham at skulle bruge sit intellekt. Hver eneste argument, du har med ham for eksempel, han accepterer ikke. Han lytter ikke. Fejlslutning på fejlslutning konstant. Imam Ali alaihi salam i en beretning, så siger han også, La yata'alla man yatakabbar. Han siger, en person, der konstant har takabbur, han vil ikke lære. Det fungerer som en barriere, og selv de informationer, som du bærer på, dem vil du heller ikke kunne gøre brug af længere. Fordi i islam, der skelner vi på menneskets intellekt og informationer. Prøv at se, intellekt er evne til at skulle forarbejde de informationer, du har til at skulle til at perspektivere, til at nytænkning for eksempel, til at komme med ny viden. Så viden og information, intellektet og informationer, begge to er nødvendige. Men selv, når selve maskinen, der skal forarbejde de her informationer, som du får ind, når den bliver ødelagt, så kan du heller ikke bruge dine informationer længere. Så vil du være som Allah subhanahu wa ta'ala beskriver den hellige Koran, كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. At man er som et æsel, der bærer på bøger. Det vil ikke gavne dig noget som helst. Du bærer bare på informationer, men du ved ikke, hvordan du skal gøre brug af de her informationer. I praksis, du ved ikke, hvordan du skal implementere det. Hverken i forhold til dig selv eller andre mennesker for den sags skyld. Til sådan en grad, at udover at du ikke begynder at acceptere, hvad folk de siger til dig, eller diskussioner, du kommer med mange fejlslutninger, så begynder du også at benægte sandheden småt for småt. En af de største årsager til, at de konstant benægtede profeten og accepterede hans kald og skulle følge ham, det var arrogance. Hvad var det, de sagde til ham? De sagde, قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا. Prøv at se et argument, de bruger. En fejlslutning i realiteten. Hvordan de ikke kan bruge deres intellekt mere. De sagde til Rasulullah, til profeten, du er ikke andet end et menneske, ligesom vi er. Hvorfor skal vi følge dig? Og et andet sted i Koranen, hvilket svar gav de så til selv samme profet? Så sagde de, nej, vi gider ikke følge dig, fordi vi følger vores forfædre. Undskyld, var de forfædre ikke mennesker? Hvordan kan det være, at du brugte det som et argument imod profeten, at fordi han var et menneske, at du ikke gad at følge ham? Men så her, der bruger du et andet argument, der siger, jeg vil hellere følge mine forfædre. Jamen, dine forfædre er jo også mennesker. Hvorfor gør samme princip så ikke gældende i forhold til dine forfædre? Fejlslutning på fejlslutning. Abu Jahl for eksempel, han blev spurgt, sagde til ham, jamen, hvordan kan det være, at er det fordi Muhammad, han lyver, han er en løgner, du ikke gider? Han siger, nej. Muhammad, jeg ved, han ikke lyver. Jeg ved, han ikke er en løgner, men jeg gider ikke at følge ham. Er det andet end arrogance? Han står entydigt og siger, jeg ved, han ikke er en løgner. Jeg ved, han ikke lyver. Med andre ord, han taler sandt, når han siger, han er profet.
Og han siger, I skal følge mig, jeg er nedsendt for Allah subhanahu wa ta'ala. Men han siger, jeg gider ikke at følge ham. Det samme eksempel, et andet eksempel, Harun og Musa alaihi wasalam. فَقَالُوا أَنُؤْمِنُوا لِبَشَرِينِ مِثْلِنَا وَقَوْمُهُمَا لَنَا عَابِدُونَ. Altså, skal vi følge de her, de mennesker og deres folk, de slaver for os? Igen, samme eksempel de giver. Men et andet sted i Koran, der siger det, nej, vi følger vores forfædre. De er jo også mennesker. De er jo også mennesker. Hvorfor gør samme princip så ikke gældende her? Nu tager jeg lige en joke til siden, når vi snakker omkring forfædre. Så præcis på et tidspunkt, så var der en lille dreng. Han havde en kristen mor. Meget gudfrygtig og troende kristen mor. Og så havde han en far, der gik ind for evolutionsteorien. Evolutionsteorien, som den er kendt udbredt i dag. Det vil sige, troede på, at vi stammer fra aberne osv. Så et tidspunkt, så den her lille dreng, han har gået til undervisning hos farmand. Så har han hørt, du, og far hele tiden fortalte, husk nu, min søn, når du kommer til biologiteam, så siger du altid til læreren, at hvad? Vi stammer fra aberne. Du må ikke sige andet. Alt det andet, det vrøv. Så på et tidspunkt, den her lille dreng, han tager med mor til kirke. Så tager de i kirke, og så kommer de ud efterfølgende, så siger mor, jeg hørte præsten sige noget konstant. Hvad var det, præsten sagde? At vi stammer fra Adam og Eva, det er Gud, der har skabt os. Jamen, det giver ikke mening, fordi far, han fortæller mig hele tiden, når jeg har undervisning, og han hjælper mig med min lektier, så fortæller han mig, at jamen, vi stammer fra aberne. Så siger hun, nå, kære søn, far, han snakker om sin side af familien. Mors side af familien er for Gud. Fars side af familien, de stammer fra aberne, ikke? Nogle af de her mennesker, de fejlslutning, som de laver, det præcis samme princip, ikke? Så dumme er de. Du siger, du ikke vil følge profeten, fordi han er et menneske. Hvad med dine egne forfædre? Er de da ikke mennesker? Hvorfor siger du så, at du følger dem? Arrogance. Det har sat sig på hjernen. Han kan ikke tænke klart længere. Han kan ikke analysere. Han kan ikke vurdere længere. Han kan ikke perspektivere. Han kommer ikke med andet end fejlslutninger. Og det er vigtigt at huske på, at den her hårdmodighed, den diskriminerer ikke. Fordi på lige fod med det intellektuelle mennesker, det mennesker, som er rige, det mennesker, som har ting og sager i forhold til værtslige materielle goder, så kan det også ramme selv de mennesker, der har ingenting. På et tidspunkt i en beretning fra profeten sallallahu alaihi wa sallam, recitant sallallahu alaihi wa sallam. Så læser vi, at der var en kvinde, hun gik på en gade, så skulle der en karavane forbi. Hun gad ikke at fjerne sig. Profeten kom hen og spurgte hende pænt. Samme en af ledsagerne sagde til hende, du ved, ligesom Khaldud, den måde, vi snakker til i dag. Må du ikke være så, du ved, der kommer en kæmpe karavan, de rammer dig, hvis der sker et eller andet, må Gud forbyde det. Så siger hun, nej. Sig til dem, de skal gå udenom. Du ved, så kigger på en ting. Den fattigste kvinde i hele samfundet, hun havde ingenting. Hun havde bogstaveligt talt ingenting. Så der solgte der, så der nej, det var, han siger til ledsagerne, han siger, hvor du er, lad hende være. Lad hende være. Hun bærer rundt på kæbber i hjertet. Prøv at se, hvor farligt det rent faktisk er. Kæbber, altså, takabur, arrogance, det diskriminerer ikke. Om du er gammel, eller om du er ung. Om du er sort, eller om du er hvid. Om du er fra Afrika, eller Asien, eller Europa. Gør ingen forskel. Arrogance diskriminerer ikke. Og derfor kan den ramme enhver. Om du er rig eller fattig. Mange tror, det kun er forbeholdt rige mennesker. De har den her forestilling om, det kun er rige mennesker, der kan blive. Ja, det er rigtigt. Der er nogle vilkår, der gør, at de måske har en større tilbøjelighed for at skulle blive arrogant. Men nej. Arrogance, det diskriminerer ikke. Det kan ramme fattige, såvel som rige. Derfor så er der ikke nogen, der er ude for den her farezone. Og man bliver bedøvet, ens hjerne bliver bedøvet, når den her arrogance, den først rammer en. Især når det kommer til videnssøgen. Især når det kommer til at skulle blive klogere, til at skulle lære, til at få indsigt i sit eget liv, for den sags skyld. Det er også derfor, jeg altid siger, prøv at se, kære brødre og søster, et uddannelsesbevis, uden at man har arbejdet på sig selv, det er det rene gift, især for en ung person, der er i den bedste alder i sit liv. Hvis du ikke har arbejdet på dig selv og forstået, at der er et større formål med inden et uddannelsesbevis, så rammer den dig. Så begynder du virkelig at føle den, så tror du virkelig, okay, fint, nu har jeg opnået det mål, jeg skulle have. Du begynder at diskriminere andre mennesker på den baggrund. Er det noget, der ikke er udbredt? Jo, selv i vores miljø, som der er udbredt. Så mange eksempler, jeg kan nævne, hvor folk de diskriminerer andre mennesker på baggrund af uddannelse. Han har fået en eller anden titel, en eller anden uddannelsesbevis et eller andet sted. Nu tror han, at han har lov til at snakke hånende over for andre mennesker. Nedladende til andre mennesker. Er det andet end et tegn på arrogance? Nej, det er det ikke. Det er effekten af det. Mangel på forståelse. Og det er det, der gør mennesker utrolig farlige. Jeg ved ikke, lad mig give et eksempel, så vi forstår den her fare. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har set de her Hollywood-film, men de laver nogle gange nogle Hollywood-film, hvor de viser, at der er nogle robotter, der tager over verden. Og man tænker, wow, hvor er de frygtelige, de her robotter, du ved. De er ustyrlige.
Hvad er det præcis, der gør dem så frygtindgydende? Hvad er det, man føler, der gør, at de her robotter, de er så farlige? Oh nej, de må ikke tage over. Det er, at der er minus forståelse i de her robotter. De forstår ikke. Der er ingen forståelse, der er ingen medfølelse. Der er ingen følelser, der er ingen empati. Men den samme effekt har arrogance på mennesker. Tværtimod, hvis du spørger mig, så kan menneskene blive 10 gange værre. Ved du hvorfor? Fordi et arrogant menneske, i modsætning til en robot. En robot kan ikke være kreativ i måder, den skal være ond på. Nej, den er ond på den måde, som den får besked på at være ond på. Men et menneske, der bliver arrogant, kan lige pludselig også blive kreativ i måden, de skal være onde på. Og det er derfor, du sikkert finder af, jeg ved ikke, prøv at tage på nogle af de her torturbødler-museer. Der er nogle af de her museer, hvor de har udsat til udstilling nogle af de her torturmetoder, der har været igennem historien. Prøv at se, hvordan mennesket, når det rent faktisk bliver arrogant og føler sig ophøjet i forhold til andre mennesker, og de mister empati og medfølelse for andre mennesker, hvor kreative de bliver i at skulle være onde over for andre mennesker. Nogle af de her maskiner, hvor du bare tænker, wow, du ved, man skal virkelig have været et kynisk menneske for at skulle have lavet sådan en maskine for at, du ved, sætte et andet menneske, udsætte et andet menneske for sådan en smerte. Men det udspringer det her arrogance. Det udspringer det her. Så det var det første. Det var hvad? At det hæmmer menneskets forståelse. Det får dit intellekt til at smuldre langsomt. Nummer to, anden effekt, som den har på mennesker, det er, og som ikke er mindre vigtigt end den første, det er, at du kommer langt væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. I en beretning, så siger Allah subhanahu wa ta'ala til Dawud, profeten David, han siger, Ja Dawud, kama inna aqraba an-nas ila Allah al-mutawadi'un, kadalika ab'adu an-nas min Allah al-mutakabbirun. Han siger, Ja David, på lige fod med, at de mennesker, som er tættest på Allah subhanahu wa ta'ala, er dem, der har ydmyghed, som er ydmyge, så de mennesker, der er længst væk fra Allah subhanahu wa ta'ala, det er de arrogante mennesker. Det er de, som der er hvad? Arrogante. Fordi det er den eneste egenskab, som er positiv i forhold til Allah subhanahu wa ta'ala, fordi, som vi siger med hverdagssprog, han har noget at skulle have det i. Han kan tillade sig at have den her, hvad til det, der hedder mutakabbir, som er grim i forhold til mennesket. Samme egenskab, den er positiv i forhold til Gud, negativ i forhold til mennesket. Fordi hvor grimt er det i realiteten, ikke? Hvis du lige tænker over det 2 sekunder. På trods af alle de fejl, alle de mangler, vi har, alle de begrænsninger, vi har, at vi tilskriver os selv den samme perfektion som Allah subhanahu wa ta'ala. Hvor grimt er det ikke? Og nogen tænker, det er jo ikke det, vi gør. Vi er jo bare hunde over for et andet menneske. Det er sandt. Men hvorfor er det, du kigger nedad? Der er jo altid en, der er bedre end dig. Så hvad er det, der gør, at du føler dig hævet over vedkommende? Kig opad. Så er det et andet menneske? Hvad med profeterne? Hvad med imamerne? Er du der bedre end dem? Nej. Der er altid nogen, der er bedre end dig. Så hvordan kan det være, at du tillader dig selv at være diskriminerende? Forestil dig, hvis de var diskriminerende over for dig af den årsag. Og hvis du skal gå helt i ende, så den absolutte perfektion, Allah subhanahu wa ta'ala. Så er der overhovedet plads til hovmodighed i mennesket? Nej, der er ikke plads til hovmodighed. Og der skal heller ikke være plads til hovmodighed. Fordi det, du i realiteten gør, og det ender med at gøre, det er, at du tilskriver dig selv den samme perfektion, som Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er utrolig grimt. Ved du hvorfor? Fordi det er en mangel på selverkendelse. Det er en mangel på selverkendelse. Det er en mangel på selvindsigt i forhold til dine egne begrænsninger, dine egne fejl og dine egne mangler. Og det er det definitionen af en arrogant person. Og det, som der er afskyeligt for alle andre mennesker. I forhold til Iblis i den hellige Koran, der er nævnt et vers. Abaa wastakbara wa kana min al-kafirin. Wastakbara. Han udviste arrogance. Wa kana min al-kafirin. Så blev han iblandt de, som der benægtede Allah subhanahu wa ta'ala. Er det fordi, han ikke benægter Guds eksistens? Nej. Men han er arrogant i forhold til Guds eksistens. Han siger, jeg gider ikke at følge dig. Så det handler ikke om at skulle benægte, at Gud han eksisterer. Det handler om at skulle benægte at følge ham. Hvorfor grundet arrogance? Så på lige fod med Iblis, han kom væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka rajim, det vil sige pelag med dig. Rajim, det betyder forsvind herfra. På lige fod med Iblis, han fik den tilskrivning, den betegnelse i den hellige Koran. Så får mennesker det også. Hvorfor ab'adun nas al-mutakabbirun? I et andet vers i den hellige Koran, så siger Allah subhanahu wa ta'ala al-akhiratu naj'aluha lilladina la yuriduna uluwan fil ard wa la fasada. Han siger, efterlivet, det er til de mennesker, der ikke ønsker storhed i den her verden. I en beretning fra en af imamerne, så blev imam spurgt, hvad betyder den her storhed i den her verden? Hvad vil det sige, at en person, han ikke ønsker storhed i den her verden? Prøv at lægge mærke til, hvor præcist imamen svarer. Lyt godt efter her. Imamen, han svarer utrolig præcist.
Han siger, det betyder, at en trone ikke vil have et bedre snørebånd end en anden trone. Er det fordi, det er dårligt at snørebånd? Nej, imam har svaret. Han siger, det handler ikke omkring at skulle have et snørebånd. Det handler ikke om at have en bil. Det handler ikke om at have en lejlighed. Det handler ikke om at have et godt familieliv. Det handler ikke om at have et værtsligt gode eller mange penge på kontoen. Men han siger, at skulle have noget, der er bedre end anden troende med den intention. Med andre ord, du begynder at diskriminere på baggrund af det, som du har. Du diskriminerer din muslimske bror eller søster på baggrund af, at du har noget, som de ikke har. Det kan være hudfarve, det kan være penge, det kan være uddannelse, det kan være uddannelsesbevis, det kan være hvad som helst. Men i samme øjeblik, hvor det er, at det går hen og bliver diskrimination, hvor du ser ned på andre mennesker, og du føler, at de er mindre menneske end dig, at de er dårligere menneske end dig, grundet det, som de ikke har, som du har, så går det hen og bliver det, som man kalder for arrogance. Og det er det, der kaldes for takabur i islam. Hvilket gør, at du kommer væk fra Allah subhanahu wa ta'ala, og du ikke kan søge tilnærmelse til Allah subhanahu wa ta'ala. Og omvendt, så ser du, at nogle af de største mystikere igennem den islamiske historie, på lige fod med, at dem, som der bliver arrogante, de kommer væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Så nogle af de største og mest gudfrygtige mennesker igennem menneskehedens historie, det har alle sammen været mennesker, som på et eller andet tidspunkt i deres liv har udvist en form for ydmyghed, der har gjort, at de kommer tæt på Allah subhanahu wa ta'ala. Eksempler, der er mange, gå ind og læse lærtes biografier. Sådan i salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Tredje og sidste effekt, som den kommer til at have. Så det første, det var hvad? Mangel på forståelse. Det smuldrer din intellekt fuldstændig. Du er ikke i stand til at skulle tænke, vurdere, perspektivere og gøre de ting, som du skal bruge intellektet til. Viden vil heller ikke gavne dig. Informationer vil heller ikke kunne gavne dig længere. Nummer to, det var, at du kommer væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Formålet er at skulle søge tilnærmelse til Gud. Men du kommer væk, det vil sige, at du kommer på afvej i forhold til det formål, som du burde have sat dig i dit liv, ved at skulle bære rundt på den her indre sygdom. Nummer tre, og som er tredje og sidste, jeg nævner her til aften, der er flere, men de fleste udspringer fra de her tre. Det vil sige, de her tre, de er kilden til de resterende effekter, som der er. Nummer tre, det er mangel på empati og forståelse for andre mennesker. Mangel på, fordi når du føler dig ophøjet, når du bliver arrogant og føler dig ophøjet i forhold til andre mennesker, så begynder du ikke at være medfølende mere. Du begynder ikke at have empati for dem mere. De begynder at blive ligegyldige i dine øjne. Og ved du, hvornår de giver sig slemmest til kende? Det er i familielivet. Når en mand må Gud forbyde det, er arrogant over for sin ægtefælle. Når en far er arrogant over for sine børn. Når en mor hun er arrogant over for sin ægtefælle. Når en mor er arrogant over for sine børn. Når børn de er arrogante over for deres forældre. Fordi så betyder deres følelser ikke noget længere. Så har du ikke empati. Så når de udviser følelser, så gør det heller ikke en forskel for dig længere. Hvem kan leve i det? Og det er her, man begynder at snakke grimt til andre mennesker. Det er her, man begynder at snakke nedladende til andre mennesker. Det er her, man begynder at håne andre mennesker. Det er her, man begynder at lede efter fejl hos andre mennesker. Må Gud forbyde det, som der også sker i mange ægteskaber. I langt de fleste tilfælde, hvor jeg har været vidne til en skilsmisse, så har det her været årsagen. Der på et eller andet tidspunkt, så er der opstået en eller anden form for kæppet, enten hos den ene eller den anden, eller hos begge to, der endte med, at de rent faktisk gik hen og blev skilt. Det kunne være undgået. Hvis en af parterne udviste en smule ydmyghed i nogle af de her situationer, hvor der var, så kunne det rent faktisk have blevet undgået. Man ville aldrig gå så langt til at skulle kræve en skilsmisse. Men det krævede bare, at man stoppede det fra start. Men nu er det gået så langt, at det er svært nu. Fordi den her arrogance, den bare har indet den her kærlighed, der burde være imellem et ægtepar. Der er ikke noget ydmyghed tilbage imellem parret længere. Manden han snakker hunde til konen. Konen hun kommer med spydige kommentarer konstant. Det er arrogance. Det udspringer af ingen andre ting end arrogance. Og for ikke at snakke omkring den effekt og det resultat, det vil føre til i forhold til ens børn og børn, de børn, man vil give overdrag til samfundet, der er bygget på den her arrogance. De har gået hele deres liv og så været vidne til, at mor hun har snakket arrogant til far, og far har været arrogant over for mor. Hvilke type børn, som du kommer til at give til samfundet, der er på den her måde? Men det hele, det vender tilbage til det her. Den her arrogance, som der eksisterer. Så hvordan kan man modarbejde det i forhold til det her lige specifikt i forhold til det her med familielivet? Det er, når der bliver sagt to negative ting, så giver du to positive ting. Vær ydmyg. Især når det kommer til familielivet, så handler det omkring, hvem der rent faktisk kan være mest ydmyg. Det er en konkurrence om, hvem der er mest ydmyg. Hæver den ene stemme, så skal den anden snakke med en tone lavere stemme. Hvorimod vi ser ofte, så er det modsat.
De kommer på kontoret, de gerne vil have en skilsmisse. Den ene hæver stemmen en smule, så bliver det en konkurrence om, hvem der kan råbe højst. Og så lige pludselig har du en hel operakoncert inde på mit kontor. Ikke? Fordi der er konkurrence i, hvem der kan råbe højst af hinanden. Hvad udspringer der i? Afgrænse? Intet andet. Og der findes ikke noget mere ødelæggende for et familieliv. Derfor så skal man virkelig have selvindsigt, når det kommer til ens ægteskab. Mange af jer enten så er I gift, eller I kommer til at blive gift meget snart, og I kommer til at få børn. I kommer til at kunne mærke det på egen hånd. Det opstår det her. Der skal man virkelig konkurrere i, hvem der kan være mest ydmyg. Fordi hvis man ikke gør det, så kommer man til at konkurrere om nogle andre ting, og det kommer til at være nogle grimme begreber, som der kommer til at være rigtig, rigtig negativt. Tredje og sidste. Hvilke løsninger fremlægger islam for den her indre sygdom? Den her indre sygdom, som vi har snakket omkring, hvilke løsninger findes der? Vi har fundet ud af, at det er en rigtig grim, det er blandt de største synder. Det er kilden til, at man mister empati, og til en hel masse andre synder. Udover det, så har vi snakket omkring, at det er noget, som der ødelægger både familielivet, andre mennesker, dit eget spirituelle forhold til Allah subhanahu wa ta'ala. Det ødelægger din evne til at skulle blive klogere, til at skulle acceptere sandheden. Hvordan kan vi så løse det? Jeg giver tre lavpraktiske løsninger, inshallah, som I kan tage med os og praktisere med det samme, hvilket er for beretninger og koranvers. Det første, det er, når du hører noget, som der er sandt, så accepterer det. Når du hører, at der er noget, der er sandt, så accepterer det. Knæk din stolthed med andre ord. Amir al-Mu'minin alaihissalam, i en beretning, den er længere, men til en af de paragrafer, så siger han, وَتَلَبْتُ الْخُضُوعُ فَمَا وَجَدْتُ إِلَّا بِقَبُولِ الْحَقِّ. Han siger, jeg ønskede ydmyghed, men jeg fandt ikke et eneste sted, udover når jeg accepterede et sandt ord. Altså, når jeg accepterede et sandt ord, så fandt jeg ud af, at det var her ydmyghed rent faktisk ligger. Prøv at se her, fordi hvad var det, vi sagde afgørende, at det udspringer af? Vi sagde, at det udspringer af, at du besvarer et behov, som er naturligt ligger i alle mennesker på en forkert måde. Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet dig løsninger til, hvordan du opnår den her storhed. Han har sagt, vær ydmyg, så skal du nok opnå den her storhed. Så i tællingen til mig, så opnår du den her storhed. Gør du de ting, så skal du nok opnå den her storhed. Og det gør du via blandt andet ved at acceptere et sandt ord, når du hører det. Knæk din stolthed. Fordi hvis det er storhed, du søger, så ligger storhed ikke i at skulle vinde en diskussion. Storhed ligger ikke i at skulle have ret i alle diskussioner. Nej, nogle gange så handler det bare om at være erkendt. Okay, jeg tager fejl i den her situation. Og det er der, storhed rent faktisk ligger. Med andre ord, Allah subhanahu wa ta'ala, han definerer tingene vidt forskelligt fra det, som vi kender til. I din og min hverdag, der vil vi sikkert definere det som en tabsag. Vi tænker, at det knækker vores stolthed, hvis vi skulle tabe en diskussion, for eksempel. Eller jeg opnår ikke storhed ved at skulle erkende, at jeg tog fejl. Allah, han fortæller, at det er stik modsatte. Han siger, det er netop det, du gør. Du opnår storhed ved at skulle gøre det på den måde. Det er nummer et. En anden løsning, som... Der er flere ting, som der udspringer af det. Det er, hvis et øjebliks arrogance kan få en væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi det, vi ser omkring arrogance, hvad er det? Det kan få en væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Det er en af de indre sygdomme. Adam al-dunub. En af de værste synder, som man også kan begå. Og så er det da klart, så må Allah subhanahu wa ta'ala også have givet den bedste løsning til det. Hvis det er en af de værste synder, så må behandlingen af det også være en af de bedste behandlinger. Det er det også. Og hvad er det? Allah subhanahu wa ta'ala. I den hellige Koran, det som han har gentaget flest af tilbydelseshandlinger, det er bønnen. Det er bønnen. En af de bedste måder at destruere arrogance, det er via bønnen. Men det er, hvis du forstår, hvad det er, du rent faktisk foretager dig. Hvis du forstår, hvad det er, du siger, hvad du har gang i, når det er, du udfører bønnen. Og ikke bare udfører bønnen. Ikke bare, at det går hen og bliver en rutine, det bliver en vanesag for dig. Men du rent faktisk forstår, hvad det er, du siger, hvad det er, du har gang i. Og ikke bare, du beder, og så til sidst, når du har sendt salam, så har du ikke engang forstået, at du har bedt. Du kan ikke huske, hvor mange rakaat, du har bedt. På et tidspunkt i fiqh, i hawzaen, det vi læser de forskellige former for tvivl, der kan opstå i bønnen. Min lærer på et tidspunkt, han sagde noget, han siger, altså fordi en af de former for tvivl, der kan opstå, eller man diskuterer i fiqh, hvad man skal gøre, hvis der opstår den her tvivl, det er en tvivl imellem 2 rakaat og 5 rakaat. 5 rakaat, det vil sige, du tvivler, om du har bedt 2 rakaat eller 5 enheder. Min lærer på et tidspunkt, han sagde, en person, der har den her tvivl, han skal ikke engang bede. Han fejler noget, den her person. Ikke? Nogle gange, så desværre, så vores bønner, de er på den her måde. Vi ved ikke engang, om det er 2 rakat eller 5 rakat, vi har bedt. Vi færdiggør den, vi har ikke forstået, hvad der skete. Og det er jo selvfølgelig ikke det, der menes. Det er en bøn, der rent faktisk fører os til målet.
Og hvad er det, Imam Ali alayhi salam, han nævner det? Han siger, qala alayhi salam, han siger, farad Allahul iman wa tathira min ash-shirk. Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt, han har gjort iman wajib, obligatorisk for mennesket, for at rense hjertet fra hvad? Politisme, for afgudsdyrkelse. Så siger han efterfølgende, wa salata tanzihan an al-kibr. At Allah subhanahu wa ta'ala har gjort bønnen obligatorisk, for at vi skal afholde os for at blive arrogante. For at skulle rense hjertet for arrogance. Det er derfor, han har gjort det obligatorisk. Så det er en af visdommene bag bønnen, som Imam Ali alayhi salam, han rent faktisk fortæller os. Men selvfølgelig, det betinger af, at bønnen den er udført først og fremmest korrekt. Vi har fokus i bønnen, og vi ved hvad det er, vi foretager os. Er vi ikke, at vi tænker over vores indkøbsliste, vi tænker over, hvad vi skal spise til aftensmad i 4. rakat, slet ikke har forstået noget som helst, så når vi er færdige, tænker vi, nå ja, nu ved jeg, hvor mine nøgler ligger, ikke? Så skynder sig over. Det skal ikke være sådan. Der skal være fokus på Allah subhanahu wa ta'ala til sådan en grad, ligesom Imam Zain al-Abidin alayhi salam. Hans eget barn, det faldt for taget, han bemærkede det slet ikke før, efter han var færdig med bønnen. Først der bemærkede han det. Så optaget var han. Så fokuseret var han. Han forstod ikke engang, hvad der skete i bønnen. Til sådan en grad. Så hvordan kan bønnen være med til at rense ved at forstå rukur og sujud? Og en anden ting er, også i forhold til bønnen, det er at bede den til tiden. Ayatollah Bahja rahmatullah alayhi, han sagde det utroligt smukt. Han siger, al godhed i den her verden, det er fra en beretning fra profeten i øvrigt. Han siger, ligger i en bøn, der bliver bedt til tiden. Al godhed i verden ligger i en bøn, der bliver bedt til tiden. Ved du hvorfor? Fordi har du set, når du prøver at vække nogen til Fajr for eksempel, så siger de, nej, giv mig lige 5 minutter, giv mig lige 10 minutter. De skal lige knække den her stolthed, ikke? Fordi de bliver vækket. Det der med lige at knække sin egen stolthed de første minutter, det er sundt for dig. Det er sundt for dig. Den bedste måde at modarbejde den her arrogance på. At du underkaster dig Allah subhanahu wa ta'ala. I samme øjeblik, at du hører adhan, og du ved, at bønnen er blevet gået ind, så lad være at udskyde det et eneste sekund. Lad være at give plads til, at din stolthed kommer frem og vinder. Selv 1 minut, selv 30 sekunder, skal du ikke tillade din stolthed. Og bed dem i fællesskab, hvis det er muligt for dig. Selvom hvis du skulle være ukoncentreret, eller hvis du skulle gå langsomt, fordi det er også med til at knække din stolthed. At du skal bede bag et andet menneske. Bønnen, der er utrolig mange visdom, at det er en tale for sig selv, så jeg skal ikke komme for meget ind på det. Så hvad sagde vi løsningerne var? Det første var, når du hører et sandt ord, accepter det som det første. Nummer 2, bønnen. Og nummer 3, fokus i bønnen, fællesbøn og bøn til tiden. Alle dine visdom, der er ved selve bønnen. Det er måden, du kommer af med den her afgørelse på. Så nu er der Muhammad, og Ali Muhammad. Så bare for at gøre det kort, først og fremmest så sagde vi, at arrogance, det udspringer hvad? Det udspringer et ønske, som alle mennesker de bærer på. Et ønske om storhed. Men når det er, at vi besvarer det her ønske på en forkert vis, når Gud siger, at du skal gøre det igennem ydmyghed, at vi gør det igennem noget tredje, så er det med til at gøre os arrogante. Det er nummer 1. Så sagde vi efterfølgende, hvordan skiller vi på selvsikkerhed og den her ære, som, de her æresbegreber, som der kommer i islam og arrogance? Hvordan skiller vi på de to? Det vil sige, hvornår ved vi, hvornår vi skal være urokkelige, og hvornår vi skal give efter, for at sige det på den her måde. Så sagde vi, først og fremmest det, som der er vigtigt, det er, at når der er, at du skal, hvad skal man sige, du skal kigge på effekten af det. Det er en ting, effekten af det. Det vil sige, er det, får du mangel på empati ved at skulle give efter den her følelse, eller ej? Hvis du gør det, så er det sikkert din arrogance, som du rent faktisk fodrer. Derfor afhold dig fra det. Hvis det ikke er, og det ikke er noget, som der vedrører dig og din personlighed som person, så lad være at give efter. Vær urokkelig i forhold til værdier og standpunkter og principper, som der er i islam. Der skal du være urokkelig. Der gør det ikke noget, og der hedder det heller ikke takabur, der hedder det noget helt andet. Så sagde vi efterfølgende, hvilke effekter har det på mennesket? Den første negative effekt, som det har på mennesket, det er hvad? Det er, at du mister evnen til at skulle tilegne dig ny viden. Du forstår ikke mere. Det smuldrer dit intellekt bid for bid. I hvilket omfang? I samme omfang, som du tillader hårdmodighed indtræde i hjertet, ifølge Imam Jafar al-Sadiq. Så sagde vi, anden negativ effekt, som det har på mennesket, det er, at du kommer væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og den tredje negativ effekt, som den har på mennesket, det er... Er der nogen, der kan fortælle mig det? Hvad var den tredje negativ effekt, som den har på mennesket? Du mister empati og medfølelse. Du har ikke empati og medfølelse, hvilket fører til en hel masse andre synder og forbrydelser, som vi ser rundt omkring i dag. Og så sagde vi, hvad er løsningerne? Løsninger har vi forklaret. Løsninger, det første, det var at acceptere et sandt ord, når du hører det, som det første, ifølge Imam Ali alayhi salam. Og så efterfølgende, så er det bønnen. Og det er også ifølge Imam Ali alayhi salam. Fordi bønnen er til for at rense vores hjerte for arrogance. Så nu er der Muhammad, wa ali Muhammad.